Hej, jeg sidder her med en af mine egne hunde. Han hedder Magnifique. Han er en Levet Bulldog, og han er 1 år gammel. Du har måske også en hund, eller kender en, der har en hund. Det, der er det fede ved at have hund, det er, at vi kan lave en dejlig, rolig familiehund. Vi kan have med på ferie, vi kan have den med på café og spise brunch og lave alle mulige gode ting med den. Men de kan altså også være nogle værre bisser, ikke? Lad os sige, at de kan være uhøflige. Der findes også rigtig, rigtig mange hunde, der kan være uhøflige. De napper måske ud efter andre hunde, eller kan ikke gå pænt ordentligt i snoren. Trækker, som er ondt år. Der er 8 ud af 10 hunde i Danmark, de trækker. Der er mange, der ikke kan være alene hjemme. De gør ved hækken. Og alle de her mærkelige ting, som der nu engang er, som vi kalder for problematikadfærd, os mennesker. Det, der ligger i det, det er, at hvorfor nævner jeg det? Det gør jeg, fordi at det er et stort problem. Det problem er så stort, at der er 15.000 hunde hvert eneste år, der bliver aflivet, kun på grund af nogle af de ting, som jeg lige nævnte før. Det er 40 hunde hver dag. Du hørte rigtigt. 40 hunde. 40 hunde hver dag. Og det er ikke, fordi de bliver gamle eller bliver syge. Nej. Det er fordi, at det er, at de har nogle af de der problematikker, som jeg lige nævnte der. Og det mest sørgelige af det hele, det er, at det faktisk kan ændres meget nemt. Og du kan selv være en del af at ændre det meget hurtigt. Det kan du gøre inde i vores online academy. Vi har lavet Danmarks største online hundetræning, hvor du kan blive VIP-medlem og se videoer derinde om, hvordan at du egentlig kan gøre det rigtigt fra starten af. Hvis du nu har en valp, og du siger, jeg vil gerne gøre det rigtigt fra starten af, så kan du gå ind og blive medlem, se det derindefra, hvad skal jeg gøre allerede fra den 8 uger, fra jeg får den hjem fra avleren. Og så undgå de fatale fejl. Okay. Har du så lavet fejlene? Er der sket nogle fejl af den ene eller den anden årsag, fordi vi ikke har haft den know-how, der skulle til, eller den viden, der skulle til, så kan du gå ind og se, hvordan jeg har trænet flere andre hunde. Der er over 400 videoer liggende derinde, med hvordan jeg egentlig træner andre folks hunde. Ikke min egen, men andre folks hunde. I at få løst nogle af de her ting. Det kan du faktisk selv gøre i dag. Det er, at du kan gå ind, være medlem online, se de her videoer, og tage dig et medlemskab derinde. Så undgår du de fatale fejl. Og har du lavet dem, så retter du bare op på dem, fordi det er til at gøre. At jeg kan gøre det på 8 dage, betyder ikke, at det er, at du kan gøre det på 8 dage. Det siger jeg ikke, du skal. Du kan gøre det på 3 uger, en måned, 2 måneder, 3 måneder, bare du kommer derhen. Det, der også ligger i det, det er, at når nu der ligger så mange videoer derinde, så bliver de jo rent faktisk set rigtig mange gange. De bliver hver måned set 1,5 millioner gange. Det svarer til 50.000 gange bliver de set i døgnet. Det svarer til, at der er hvert andet sekund, der trykker på en af vores videoer og ser dem. Så du er altså ikke alene om det. Der er ingen, skulle jeg lige hilse dig at sige. Der er rigtig mange, der ser det her. 1,5 millioner om måneden. En trykker på dem hvert andet sekund for at starte den her video for at se det. Så det var bare det, jeg ville. Du kan være en del af det. Være med til at få stoppet nogle af de her aflivninger af jeres hunde. Det kan løses. Vær med til at få visionen om aflivninger ned. Lad os få nogle høflige hunde derude og nogle super fede hundeejere. Det er det, der er hele missionen omkring det her. Så god træning til jer derude. Så vil Magnifique og jeg gå hen til Ibi, som der står herhen og venter på, at vi skal ud og gå en lille tur. Så det gør vi. Så god træning til jer andre. Kom, dreng. Ja, det var godt. Det var godt skidt.